så er der familieweekend hos Toyota. I kan vinde en ny Toyota Starlet. Og for børnene er der børnebio, saftevand og popcorn. Og de første 30.000 børn får en lus- og skoletaske og penalhus gratis. Tag til familieweekend og åben hus hos Toyota lørdag og søndag fra 10 til 16. Kalypso Verdensrejser præsenterer Danmarks største udvalg af enestående rejseoplevelser i Karibien og Florida. Nu at finde din drømmerejse i Danmarks største Caribbean-Florida-katalog. Kalypso Verdensrejser. Vi gør dine drømme til virkelighed. At finde en fugtighedscreme, som passer moden hud, kan være et problem. Men nu har 6 europæiske institutter testet Provital dagcreme. Alle resultater viser, at Provital tilfører moden hud optimal fugtighed. Øjler Violet Provital specielt udviklet til den modne hud. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We're now approaching Scandinavia. Please fasten your seatbelts. Gå ikke glip af weekendens stjernespækkede filmfest på TV 1000. Dobbeltvirkende Vicks Eukalyptus. En ren befrielse. I det frodige højland har Gevalia fundet en helt speciel kaffebønne, der fra naturens hånd ømmer. Hvad hedder den nye kaffe, der ikke er så bitter? Kender du svaret, så ring på 33 48 47 46. Måske vinder du dagens 1000 kroner. Hvad gør man, når en almindelig rynkecreme ikke længere slår til? Vælger det seneste fremskridt. L'Oréal's laboratorier har udviklet Clinityt Revitalift med dobbelt effekt. Fast hud plus pleje mod rynker. 1. Med Pro Retinol A udglatter Revitalift rynker på mindre end 2 uger. Min hud er mere glat. 2. Med Parilastin giver Revitalift huden fasthed. Min hud er blevet mere fast. Som om huden har fået et løft. Clinityt Revitalift fra L'Oréal udsætter hudens ældningstegn. I din L'Oréal Clinityt butik kan du nu vinde en Nokia Ringo mobiltelefon med Teledanmark mobilabonnement. Kom ind og vind. Electrolux kølefryseskab med døralarm. Det kan redde dine madvarer. Og hvem ved hvad ellers? Electrolux. Intelligens bag designet. Den eneste måde at komme billigere til vinterparadiset end med ekspresrejser er at ro. Og det er ikke sjovt. Ring til ekspresrejser 33 48 44 44. Før skulle jeg altid snige mig ud og tjekke. For at være sikker. Det var helt typisk. Jeg skal lige. Det tager kun et øjeblik. Sådan var det hver eneste måned. Så skiftede jeg til Always Ultra. Always Ultra kan suge så meget væske, fordi det har den helt specielle kombination af dry weave-overflade og en absorberende ultrakerne. Det er derfor, overfladen føles ren og tør. Så skift til Always Ultra. Og vær dig selv. Always Ultra beskyttelse, så du kan være dig selv. Jensens Bøfhus griller tre mexikanere. Nyd en chili shot til 88, en sombrero steak til 78 eller en pollo picanto til kun 68 kroner. Og vi griller videre hele september.
Lad være med at give op, selvom dit hår er kedeligt, tørt og glansløst. Der er håb for dig. Efter bare 14 dage med Pantene shampoo og balsam kan du se forskel. Dit hår bliver sundere og mere glansfuldt. Pantenes provitaminformel trænger ind i håret og styrker det fra roden og helt ud i spidserne. Sundere og mere glansfuldt hår på bare 14 dage. Det sker ikke natten over, men det sker. Og de første 14 dage er bare begyndelsen. Pantene Pro V. Jo mere du bruger det, jo mere sundt og glansfuldt bliver dit hår. Det er deltagerne i aftenens stjerneskud. Jeg håber, vi ses.